meget sjovt, man aldrig ved, hvor man ender hen, ikke? Eller hvem man ender med. Også det. Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg har set dig være så glad. På at han er vildt sød. Han er totalt gentleman. Anders, han var utro, det er derfor, vi er. Det er ikke derfor, vi er kun. Nej, Anders, det er rigtigt. Der er meget andet galt. Bare fordi jeg siger, jeg er med, så er jeg ikke nødvendigvis med. Det bliver ligesom sådan nogle zombier, der bare sidder over på hinanden og overhovedet ikke har noget at snakke om. Kærligheden, den kan ikke planlægges. Nej, den skal leves. Jeg synes, det var kæmpestort og fri til Lise. Men så var det bare som om, brylluppet ødelagde den. En ægte pagt. Overhovedet ikke frihed til dig. I din optik, så har Lise meget svært ved at acceptere det tætte forhold, du har til din mor. Ja. Jeg er jo bare glad for, at I vil have mig boende. Anders? Hvad vil det alt? Altså, hvad gør du? Hun vil jo gide det her. Skat. Jeg har faktisk overvejet, om vi skal skilles. Det var meningen, at vi skulle få det bedre af at flytte, ikke? Kærligheden kan ikke planlægges. Nej, men den er altså også svær at leve. Ingen har sagt, det var nemt. Og ingen lovede os alt, vi kunne få det hele. Vi håbede nok lidt på perfekt. Men hey, vi heldige. Hvis du ikke vil have mig, skat, ikke også? Så forstår jeg det virkelig, virkelig godt. Jeg forstår godt, I er kommet.